på internettet. Det blev to brødre så trætte af, at de startede eget firma, og nu valgfarter kunderne til for at få trådløst internet i udkanten. Morten Lauritsen er på kundebesøg hos Frank Kasper, lige uden for Mygdal. Og det er ikke fordi, han er utilfreds. Men så kører godt nok. Ja. Det kører fint. Fantastisk. Ja, det er godt. Vi har aldrig haft noget bedre. Men det er vi glade for. Nu har vi jo lige pludselig en stabil forbindelse og noget, vi kan bruge til noget. Morten Lauritsen startede firmaet Wi-Fi sammen med sin bror. Internet fra himlen kalder de det også. Man skal sætte sådan en enhed op, som sidder op i masten op, og så trækker vi et kabel ind fra den. Trådløst internet til udkants Danmark, og der er stor interesse. Vi dækker jo næsten en tredjedel af Vendsyssel allerede på 3 måneder, så det må vi sige, det er rimelig stort. Det er vindmøllen, og den plet, du ser der, det er Kasper. Frank Kasper har indtil nu haft store problemer med at få en ordentlig forbindelse. Det sidste vi havde, det var over mobil, der havde vi for et eller andet sted mellem 2 og 20 megabit. Og for det meste var det under 10 vi her, og det kommer jeg meget an på vejr og hvordan det virker, og det skulle genstartes jævnt tit og sådan noget. Firmaet startede for et år siden, da Morten Lauritsen selv havde problemer hjemme i Bjergby. Og hver gang jeg skulle lave et eller andet på computeren, så skulle jeg ind og hive i ungerne og sige til dem, nu kan I godt kravle af den iPad, så jeg kunne få lov at arbejde. Og det generede mig vanvittigt. Og så tænkte jeg, det må vi have gjort noget ved. Og så var jeg det første år at snakke med, det var ham landmanden, der bor lige ved siden af mig, havde nogle store silo og hørte ham efter, om vi kunne få lov at sætte noget udstyr op. Hvis bare han kunne få en ordentlig forbindelse også, så var det helt fint. Jamen i dag kan du jo ikke leve uden internet, ikke også? Altså, og børnene, meget af deres skolearbejde foregår over internet, det er vigtigt, det er stabilt. Det går stærkt. Måske også nogle gange synes man lidt for stærkt, men det var man jo ikke vokse over. Det er jo så jørgen, vi har her. Og alle de små prikker, du ser her, det er kunder, vi har, der er koblet på. Og indtil videre har brødrene firmaet ved siden af deres job, men hvis tilslutningen fortsætter, så kører de trådløst fuldtid.